Nu i munds forslag. Jeg lager rent og slet her en sådan en liste. Hvor stor er den vinkel? Og Jonas, du sagde? 40 grader. Erle? 3-5. 35. Jeg er jo helt enig der. Okay. Det er ikke så gært, det der med 35 grader. Det som jeg vil vise der, det er. Okay. Hør nu godt efter. Hvis man har en retvinklet trekant. Hvis man har det. Og man ved, at ligesom denne her korte kateten der, den er 2/3 af lange kateten, hvis man ved det. Så ved vi faktisk med en gang, hvad er vinklen? Den bliver 3-5. Det her det er der fundet ud. Så hvis jeg går ud og tegner en trekant, som kanskje er retvinklet, og jeg siger til datter, denne her den er 15, og denne her den er 10. Hvis jeg siger det til datter, der er det jo slik, at denne her den er 2/3 af den, ikke så? Stemmer det? Ja. Denne her trekanten den er formlig med den, og den er formlig med den, ikke sandt? Ja. Og hvis jeg så bare siger til datter, okay, jeg har en sådan trekant, kan ikke datter bare sige til mig, hvad denne her vinklen er? Denne her, så siger datter? 3-5. Okay. Men hvordan vet vi at den er formlig? Ja, hvordan vet vi det, at den er formlig? Er det? Fordi 10 over 15 er det samme som 2/3. Og da ser ja, du... Ja, men det er et veldig enkelt tilfelle å se det. Ja, ja, ja. Hvis man hadde hatt et mer komplisert tilfelle da. Jeg vet. Da? Tror jeg. Ja. Hvis det er samme vinkler, så er det samme. Eller liksom hvis det er... Ja, hvordan vet man at det er samme vinkler? Du måler. Okay, hvordan kan jeg vide, at denne her trekanten og denne her trekanten er de her formlige? Hvad gør jeg? Hvad ser du til vinkel? Nej, ikke bare ser. Regner ud forholdstallet der. 15 delt på 3 bliver 5. 10 delt på 2 bliver 5. Der er en formlige. Ikke så? Ja. Enig? Er der? Hvis jeg tager denne her trekanten der, tager den i kopimaskinen, forstørrer 5 gange, der bliver den til den, fordi 3 gange 5 bliver 15, 2 gange 5 bliver 10. Der er de formlige. Prøv med den større da. Giv ja, et andet tilfælde da. Om 24. Ej, nu tager vi det tilfælde her, fordi at alt det andet med at regne formlige trekanter, det har vi gjort nye, dette med at finde forhold, så det er ikke det, som er pointet. Er der enige i, at disse her to er formlige, selvom det er et enkelt eksempel, er der enige i det? Ja. At jeg er der enig i, fordi de er formlige, fordi jeg ved den vinklen der, den er 35 grader, så ved jeg den vinklen er 35 grader den år. Enig? Okay. Nu er det kan være vældig, vældig grejt at vide, det kan man bruge til utrolig mange ting, hvis man skal måle højde på pyramider, hvis man skal måle alt muligt andet. Der vil jeg anbefale jer at gå på show hos Første Real. De skal vise masser om dette her på Høstivalen. Kom, fordi vi trækker teleskoper, ikke så? Men jeg ved jo bare det, hvis det virkelig er formlige der. Kære venner, hvis det nu er slik, at jeg tegner en trekant, som ser ud sådan her, hvor denne her den er 10, og denne her den er 30. Hvis jeg tegner en sådan trekant, hver derfor der, hvad vinklen bliver der? Nej. Ved vi ikke noget om. Hvorfor ved vi ikke? Den er ikke formlig med de andre. Vi ved det bare i denne her very, very special case, hvor de der tegn er delt på hverandre er 2/3. Okay. Så er det slik, at nu kommer der et forskningsopdrag til dere. Og det, som jeg gør nu, det kan dere sige, hvorfor skal vi gøre det? Det skal vi, fordi at vi skal begynde at kunne masse om dette her med vinkler, og regne ud ligesom sider i trekanter ved, at man bare kender vinkler og sådan. Og for at der skal lære sig det, og det ikke skal blive et sådan vældig tungt matematisk område, som der ikke skønner noget af,
så går vi en bestemt vej. Og det er der må blive med på alle stegene, selvom du kanskje synes, at det er barnehakkeagtigt. Det er ikke for sjov, jeg gør det. Det er for, at det er der ikke skal komme til at gøre de fejl, som jeg arbejder til har set i anden real. Altså. Det skal der undgå, ikke sandt? Derfor får der nu et opdrag. Vi skal nemlig tegne retvinklede trekant. Alle sammen, vi skal tegne, skal være retvinklede. Vi skal have en vinkel her. Den vinkel, den kalder vi nu altid arm. Og der der om et øjeblik, så kan der tegne en trekant, hvor A er 20 grader. Om et øjeblik. Så er det slik. Dette her er jo der en retvinklet trekant. I en retvinklet trekant, der har vi to kateter og en hypotenuse. Er det der enige i det? Kateterne, hvad er det for nogle der? Ja, disse her. Ikke? Så de, som lader den rette vinkel, det er kateter. Den er en kateter. Den er en kateter. Og den der, som ligger ligesom over for rette vinklen, det bliver hypotenuse. Jeg vil sige noget. Ja, men jeg skulle sige, at kateteret var det korteste siden, hva'? Ja, det kan du godt sige. Yes, super. Hypotenusen er den længste. Nu er det det, at det, som vi skal gøre nu, der trænger vi faktisk at skille de to kateterne fra hverandre. Prøv at se her. Jeg har jo sagt, at denne her vinklen, som jeg er interesseret i, den ligger der. Den hedder A. Så er det slik, at den ene af de kateterne, den ligesom går ind i arm. Ser der det? Den har ligesom, den bliver et vinkelbarn i arm. Andre kateten, den gør ikke det. Den går ikke ind i vinklen arm. Ikke sådan? Den kateten, som ligesom går ind i arm, den kalder jeg den husliggende katet. Det er den der, som har den der husliggende katet til vinkel A. Den kateten der, den ligger ligesom modsat vinklen A. Ser du det? Den ligger ikke hos A, den ligger modsat A. Den har et andet navn. Den her der modstående katet. Modstående katet til vinkel A. Den er ikke liggende. Den er ikke. Men kaller du den motstående, fordi den ikke er liggende? Ja, det ja, det kan du sige. Det er bare sådan her. Men den kan jo ligge den også. Den kan det. Men den her er ligevel motstående og husliggende. Beklager. Det er ikke fint. Nej, det har jeg aldrig tænkt på. Det var godt point. Det er der altså kreativt, ikke så? Okay, nu vil jeg gerne vide. Denne her var vinklen A. Denne her vinklen, den hedder B. Der. Hvor stor er B? Kan vi regne ud, hvor stor B er? Altså A over 20 grader. Kan vi så vide noget om det? Så er det jo, jo, hvad sagde du? Sødt? Er det sødt, ja da? Så er Elisabeth, du siger, at den er sødt. Ja. Hvordan kan hun vide det? Helt rigtigt. Hvordan kan du vide gradene, altså summen af gradene i en trekant skal altid være 180 grader. Okay, og hvordan blir det 180 da? Hvordan kan du vite det? Fordi altså, hele er 360. Nei. Nei, altså om du har to trekanter er to, en firkant er ja, 360, og en trekant er halvparten av en. Ja. En, og da er det 180. Okay, hvor stor er det? Den er 90 grader. Okay. Og fordi, ja. Den er 90. Det hele skal blive 180. Så summen af A og B skal være 90. Netto. Derfor kan du vise det. Tyva. Ej, undskyld. Det var bare... Det var undskyld. Nu vil jeg gerne vide. Denne her linjen der. Den er jo en kateter. Hvad er den i forhold til vinkel B? Det var sådan noget. Denne her. Hurslæggende kateter til A. Hvad er den i forhold til B? Til vinklen B? Emanuel? Netop. Denne her side, den er husliggende katet til A, men den er modstående katet til vinkel. Er der enige i det? Ja. Denne her kateter, den er modstående til A, men den er
Hosliggende. Til B. Okay, der skriver vi her. Hosliggende rutete. Hosliggende til B. Og derfor skønner det dig, at det bliver vældig tydeligt bare at prate om den hosliggende katete og den modstående katete, fordi det er altid til noget. Det er, ser det er der allerede, det her, det er ligesom ikke matematik. Altså det er alt for tungvind for matematikere. Kender det er der på det? Altså jeg får næsten det der seneskede betændelse af at skrive det her. Altså det er helt ytter og hyrder. Det overgår matematikere ikke. De giver ting et navn altså. Og det skal vi bare have med os. Fordi de siger, okay, dette her var vinkel B. Den siden, som er ligesom over for B der, den skal have et navn. Og den kalder vi ret og slet liten B. Det er den siden. Den hosliggende katet til A, den modstående katet til B, det er akkurat samme side i trekanten. Og fordi den ligger ligesom over for vinkel B, der siger vi, okay, der er det siden B. Læg mærke til, at vinklerne er store bogstaver, siderne er små bogstaver. Og slik er det altid fra nu af, når vi holder på med geometri. Vinkler er store bogstaver, sider er små bogstaver. Tyver. Kan du det systemet som A, B og katet, eller du vet om det, at katet kan skrives liksom som A, B? Ja, ja, ja. Okay. Du kan godt sige, denne her, hvis vi nu siger, at den vinklen, der hedder C der, ikke så? Der kan du godt sige, at det der B, det er jo faktisk samme som linjestykket af C. C, ja. Ja. Og da er det jo kanskje ikke så forvirret med den B'en, fordi... Ja. Så jeg tror, jeg er lidt forvirret med det. Ja, men der, det er veldig godt at blive forvirret, fordi hvad lærer vi af det? Der lærer vi faktisk, at vi må holde fokus, selvom vi bliver forvirret. Og det jeg lover, det er der, for det er der bryg for at yde i verden. Det er der kommer til at blive forvirret, og så må vi klare at holde fokus ligevel. Det er det, som gør os i stand til at leve i den komplekse verden, vi lever i. Der. Så det er vældig godt, du siger det, Tyva, at siden B, det kan vi skrive slik, eller vi kan skrive det som det linjestykket, som er mellem A og C. Eller vi kan sige, det er hosliggende katet til A, eller vi kan sige, at det er modstående katet til B. Alt sammen er akkurat den siden der. Ja. Så den modstående katet til A er helt til A? Ja. Og nu beklager jeg, at det bliver vældig rutet, men den hedder nemlig liten A. Og hvis vi skal bruge den notationen, som ja, BC, det er samme. Og der skriver jeg stort, fordi det er fra et punkt til et punkt. Den her, den lille C. Og den er hypotenuse, eller jeg kan skrive den som... Ja, eller afbilden, ja. Okay, ofte bliver det sådan. Ja. Okay, giver det mening? Ja. Så er det, som vi skal. Vi skal tegne, og nu skal Derner faktisk have lidt lektie. Jeg ved godt, Derner skal lege noter, men vi skal have lidt mere lektie. Ja, det har jeg tænkt at spørge om, at det får det. Ja, etterpå. Se her, Derner får sådan en ark. Så ser der, der står A her. Så står der 10, 30, 45, 60, 80. Der skal vi lage, der skal tegne forskellige retvinklede trekanter. Hvor det er slik, at A i første trekanten, der skal den være 10 grader. I næste trekanten skal den være 30, i næste skal den være 45. Skal vi bare sige til dit. Har det der klart at tegne sådan? Okay. Når det er, der har tegnet sådan, de kan være vældig små, altså det kan være en sådan liten grejer, hvor vinkel A er 20 grader, eller det kan være en stor grejer, hvor vinkel A er 20 grader, de er uanset formlige. Ser der du det? Når du har gjort det, så skal du måle den her siden A, ikke sant? Dette var A, dette var B, der bliver dette siden B, dette var C, der bliver siden C. Der skal du rigtig og slet bare måle, hvor lange de bliver. Og så skal du skrive det ind i tabellen der. Klarer det, er du det? Ja. Og det, så tænker de, at det gider jeg ikke. Det er alt for ykyldt for mig, ikke så? Jeg skal blive rockstjerne. Og der, da jeg sagde det til Halvor, så sagde han, jamen tænk på Mick Jagger. Dengang, da han var på sit højeste, da Stones var på sit højeste, der studerede han økonomi. Hvorfor? Så han vidste, hvad han skulle gøre med pengene sine, ikke så? Fordi han skulle jo blive rockstjerne. Så derfor er det faktisk, hvis man skal blive rockstjerne, er det også vældig lykt at være god. Go.
Så det der, der skal, det er altså at ligesom måle de siderne der. Og så er vi nemlig klar til at tage næste stage på, på onsdag. Det er jo lige til tirsdag. Der skal der lave de der noteopgaverne til hverandre. Og bare at tegne disse her trekanterne og gøre de tre målingerne, det er lektie til onsdag. Giver det mening? Ja. Godt. Så deler jeg ud det der arket nu, og så siger vi tak for i gang. Fordi det var det, jeg tænkte at spørge om. Hvilke? Ja.